Her er min Canon Pixma 990, og jeg købte nogle super dyre printerpatroner, sådan nogle, der skulle nulstille automatisk. Nu ved jeg ikke, om man kan se det, men her der viser det i hvert fald, at der ikke er nulstillet. Der ser det ud som om, der er fuld blækmængde. Det er lidt svært at se måske, men jeg skal lige... Der kan man bedre se det, ikke? Det ser ud som om det er fuldt alle sammen. Så prøver vi lige at gå herover på min computer. Og der kan man jo se, at det her er den 4. maj. Kommer lige ind og ser her. Indstillinger, forsyninger og i forsyningsniveauer. Alle ser fuldt ud. Godt så. Det ser fint ud alt sammen. Så går vi herover og kigger. Igen og åbner svinet. For så kommer det sjove jo. Selvom han siger, at de er nulstillet, så man skal kunne se mængden. Det kan man ikke, for nu hiver jeg sådan en her ud. Helt tom. Helt tom. Helt tom. Helt tom. Det er den der hjemmelavede bandit der. Ikke mere i. Ikke mere i. Godt så. Ser vi lige, hvad den siger. Prøv at slukke. Der er den ikke så hurtigt til, men det kommer lige pludselig. Godnat, siger du. Så godt. Så venter vi lige. 1, 2, 3, 4, 5. Hold lidt til. Trykker vi lige rostmængde. Stadigvæk viser den fuld, og de er tomme. Det er sgu ikke i orden.